Hvad så? Vi har fået den fedeste drengerøvsbil til salg på DBA. Den holder det over. Hej Morten. Hej. Den fede bil. Jo tak, jo tak. Og hvad, det er en Supra? Det er ikke en Supra. Det er... Nå, Subaru. Nej, Subaru. Okay. Nej, jeg prøvede lige at være... Subaru Impreza. Nå, det er det, der står. Ja. Subaru. Ja, hvad er mærket egentlig? Er det Subaru? Det er Subaru. Ja, Subaru, ja. Nå, så det er ikke model... Nej, det går bare pisse godt. Det er Imprezaen. Okay, man hører da bare aldrig om en Subaru-bil. Nej, det er ret unikt. Der er ikke så mange af dem i Danmark. Det er også derfor, det er sådan lidt sjældent, at de kommer til salg. Det er en drengerøvsbil, så er du en drengerøv? Det må jeg sige. Drengerøv, altså ud til fingerspidserne. Okay. Vi står her på pladsen, hvor vi er i Sten Lille bruger det som drengerøvsaften hver onsdag. Ja, det er ikke lige nu, men det kommer. Så ja, vi er det rigtige sted, hvor sådan en bil hører hjemme. Ja, jeg bliver nødt til at tale selv. Blå og gul. Vi er jo ikke i Brøndby, vi er i Sten Lille. Ja. Er du Brøndby-fan? Er det derfra, eller har ja, det noget det, at gøre med noget? Nej, det er ikke derfra. Jeg er godt nok Brøndby-fan, men... Okay. Ja. Uha. Uha, jeg tør næsten ikke at sige. Jeg er ikke fan af noget. Brøndby, det er fint. AGF, det kører. Er de ekstra dyre, når de er i guld? Eller? Jeg tror ikke, at guldfarven gør det meget dyre. Nej. Men selve fælden er rimelig kostbar på de der. Vil du forklare mig lidt om det her, Morten? Hvad hedder det? Hækspoiler. Hækspoileren. Har det en funktion? Egentlig er det jo for at få noget downforce. For at få noget hvad for noget? Og for at få holdt bilen nede på vejen. Hold nede, så den ikke flyver opad, eller hvad? Ja, det vil det principielt gøre, men her er det nok mest for pynt. Og det er meget, der er så for at få den klistermærker på og alt det der, så... Grisen? Altså, hvordan kommer den ind i billedet? Den har ikke nogen betydning for det. Den fulgte med i pakken, og så synes jeg, den var meget sød. Kan vi åbne bagagerummet? Det kan vi godt. Det er et kæmpe bagagerum, faktisk, i forhold til, hvad man skulle tro, ikke? Så hvis man vil lege racerkører og stadig har barn og barnevogn, ja. Så kan det forenes. Det er ren all-round-bil, det her. Det springer i øjnene. Ja. Det er helt sikkert. Det kan man se, når man kører forbi, at folk vender sig. Ja. Og det er også lidt det, man gerne vil have. Det er vel også det, der er meningen. Nå, Morten, en ting er, at det ligner en drengerøvsbil, men nu er spændt på, om den så også kører som en drengerøv. Ja, det er godt. Det skal vi nok få lidt ud af. Ja. Jeg kan se, at du er vant til at køre hurtige biler, så må vi jo håbe, at den lever op til det. Ja, ja, jeg er godt vant. Hold da op. Okay? Ja, ja, du giver bare gas. Og hvad er det for noget? Man kan bare se benzinblandingen der, og luftblanding, så man er sikker på, at bilen den kører optimalt. Jo, jeg har aldrig hørt om det der blandingsaløjse før. Nej. Okay, så det må være en af de ting, hvor man tænker, her adskiller den sig fra en normal personbil. Ja. Her kan man godt se, at det er en lidt speciel bil, vi har. Og det samme med heroppe. Du er sikker på, at motoren bliver ved med at få det rigtige olietryk, og temperaturen motoren skal holde sig inden for temperaturen, og så kan du se, hvor meget din turbo den lavere tryk her. Hvorfor har du sat den til salg? Jeg har lyst til at prøve noget andet. Jeg synes, jeg har fået det ud af den, jeg gerne vil. Nu er det tid til noget nyt. Er der noget, du sådan glæder dig til ved din næste bil? Det kunne være rart med en bil med aircondition. Okay, så der er ikke aircondition? Ja, det har der været, og man kan bare sætte det til. Så bilens akilleshæl, det er aircondition. Ej, det er også lige til at leve med, hva'? Det kan jeg sagtens klare. Og det kan man jo så bare selv installere. Ja. Ej, se for sagen. Så man ved, man er på landet. Apropos ingenting. Du kan godt høre, jeg er ikke herfra. Uha, så kan jeg høre, hvad jeg selv tænker igen. Ja, skønt. Tak for turen, Morten. Det var så lidt. Hvad har du sat bilen til salg for? Jeg har sat den 275. Okay. Der har været en til salg, magen til, næsten magen til, til samme pris sidste år. Så det er cirka det, markedet har vurderet, den skal være. Og på 175.000, der får man så også en bil, som du siger, der er tip-top, bortset fra airconditionen. Ja, lige præcis. Jamen, jeg har ikke noget at sætte en finger på. Ærlig snak, det er en fin bil. Ja. Helt bestemt. Morten, held og lykke med salget i hvert fald. Tusind tak.